Du er jo i din gode ret til på et hvert tidspunkt at ændre dit svar i forhold til det, du afgav i løgndetektortesten. Det vigtigste er, at du er ærlig. Ja. Femte runde er der to spørgsmål, ja, som skal besvares ærligt for at vinde det næste beløb på pengestien. Ja. Vil du sige, at du er en mand, der gennemfører de projekter, du sætter dig for? Nej. Her er dit 19. spørgsmål. Har du nogensinde tænkt på din ekskæreste Bettina, mens du havde sex med din kæreste Ada? Nej. Nej. Hvad er det for noget, du finder på? Det svar er... Sandt. Han har sagt, jeg har dårlige ting, og nu tager han også på sin ekskæreste. Jeg tror, vi er et par stykker. Eller i hvert fald er der måske, der gerne vil have en forklaring på det her. Ja. Jamen det er jo det, så forklare i en retssag, at du beskylder mig for de ting. Det er jo ikke sandt. Skal vi stoppe her? Nej. 350.000, det er det, du går efter. Ja. Her er dit 20. spørgsmål. Spørgsmålet til 350.000. Har du valgt en militær karriere blandt andet for at gøre din far stolt? Nej. Det svar er... Falsk. Løgnedetektoren har registreret det svar som falsk. Jamen det er jo ikke sandt. Så måske kender du ikke dig selv så godt som du tror. Du beskylder mig for et eller andet. Ærgerligt. Nej. Det lyder vældig smart, den historie du har der. Desværre må vi sige farvel til dig. Jamen der er et eller andet du spinder sammen. Er det komplot imod mig? En modig deltager, der var parat til at gå hele vejen med. Det er ikke sandt. En enkelt løgn. Jeg vil gerne muligvis alt det der. Mere skal der altså ikke til, før spillet er slut her i Sandhedens Time. Det lyder som en fantastisk historie, det der. Han nåede at svare sandt på 19 spørgsmål og kan altså gå herfra med 10.000 kroner. Det er ikke sandt. Sandhedens Time er slut for i aften, men hvis du vil vide mere om programmet, så klik ind på tv3.dk. Tak for i aften. Vi ses. Der gik kun en time fra Rudi Frederiksen forlod studiet, til han var i gang med at fjerne sine spor.